det hører man jo, og jeg synes, det er mest omgivelserne, der snakker om Superliga. Jeg synes, vi er rigtig gode til at holde benene solidt plantet i den jyske muld her på DS Arena. Vi spiller alle kampene for at vinde, og vi har været heldige at vinde tre af kampene med et mål. Og det, jeg har udtalt mig om før, det er, at kampene i den række her, de er simpelthen så jævnbyrdige, at nogle gange så vinder man med et mål, og andre gange så taber man med et enkelt eller spiller uafgjort, og man kan sige, at kampen over i Lyngby, den tippede lige til Lyngbys fordel, og sådan vil der være nogle gange frem og tilbage. Men det, der er vigtigst for mig, det er, at vi ikke ryster på hånden. Hvis vi taber et par kampe, så skal vi blive ved med at fortsætte ud af det spor, vi startede her, og vi har en tro på det spilkoncept, vi nu engang spiller med her i Hobro, og det skal vi altså fortsætte med, ligegyldigt hvordan resultaterne lige siger. Jamen altså, der er nogen, der siger, at det værste, der kan ske for Hobro IK, det er der, hvis I rykker i Superligaen, så siger jeg, nej, det er det ikke. Altså, hvis man spiller kampene og skaffer point nok til at rykke op, så er det det, man gør. Og, altså, vi tænker slet ikke så langt endnu, Andreas. Vi siger bare, at vi fokuserer på den næste kamp, og det kan lyde som sådan en floskel, men det er simpelthen den eneste måde at gribe det her an på, det er, at vi har en rigtig, rigtig vigtig kamp mod HB Køge på mandag. Og som jeg ser det, så har vi en god chance for at vinde sådan en kamp. Den bliver tæt, men lige nu og her, der synes jeg, der er der ikke noget, der peger på, at vi lige pludselig skal gå ned og spille dårligt, fordi jeg synes faktisk, vi har spillet rigtig godt her i starten, og det er også derfor, vi har fået så mange point.